Syng med Sigurd. Hej, jeg hedder Johnny. Jeg har kone og fire børn, og jeg arbejder på en knapfabrik. En dag kom chefen hen til mig. Han sagde, Johnny, har du travlt? Jeg sagde, nej. Så drej på en knap med din højre hånd. Hej, jeg hedder Johnny. Jeg har kone og fire børn, og jeg arbejder på en knapfabrik. En dag kom chefen hen til mig. Han sagde, Johnny, har du travlt? Jeg sagde, nej. Så drej på en knap med din venstre hånd. Hej, jeg hedder Johnny. Jeg har kone og fire børn, og jeg arbejder på en knapfabrik. En dag kom chefen hen til mig. Han sagde, Johnny, har du travlt? Jeg sagde, nej. Så drej på en knap med din højre fod. Hej, jeg hedder Johnny. Jeg har kone og fire børn, og jeg arbejder på en knapfabrik. En dag kom chefen hen til mig. Han sagde, Johnny, har du travlt? Jeg sagde, nej. Så drej på en knap med din venstre fod. Hej, jeg hedder Johnny. Jeg har kone og fire børn, og jeg arbejder på en knapfabrik. En dag kom chefen hen til mig. Han sagde, Johnny, har du travlt? Jeg sagde, nej. Så drej på en knap med dit hoved. Hej, jeg hedder Johnny. Jeg har kone og fire børn, og jeg arbejder på en knapfabrik. En dag kom chefen hen til mig. Han sagde, Johnny, har du travlt? Jeg sagde, ja.